noget med fodbold. Hurtigt. Dette klip er sponsoreret af Ørtid. Vi fik brudt vores gode stime her på hjemmebane i dag. Vi spiller ikke helt hurtigt nok, virker det som om i den her kamp. Hvad er det, der gør, at vi ikke får åbnet nok op for OB, sådan så det ender med, at vi tager den her? Jamen, der er nogle forskellige faser i kampen. Man kan sige, at når OB først kommer på plads og står så dybt og arbejder rigtig godt defensivt, så er det ikke så nemt. Det er ikke så nemt en fase at få skabt tempo, det er ikke så nemt en fase at få skabt gennembrud. Vi var i hvert fald ikke dygtige nok til det. Og det er generelt i fodbold ikke særlig nemt, når angriberne starter på egen halvdel, og man skal møde en mur af 11 spillere og få skabt chancer. Det er jo ikke dygtigt nok til. Så er det jo ofte, at man får gevinsten til sidst i kampene. Det er en kamp, som skal være 0-0 i længere tid. Fordi ofte er det jo til slut i kampen, at man får belønning for at have været meget på bolden og rykket godt rundt med den, fordi så kommer der nogle åbninger. Det så vi mod Horsens, at det kan tage noget tid at bryde ned. Men desværre indkasser vi et mål, som gør, at de får ekstra luft og ekstra energi. Og det er noget af det, der kan besværligt gøre det til sidst. Fordi normalt er det en 0-0-kamp, og normalt vil vi ved 0-0 få nogle chancer til allersidst, fordi vi får belønningen for at have bolden så meget, som vi havde. Men vi må også bare erkende, at vi var ikke dygtige nok til at få skabt det tempo og få skabt det boldtempo og bevæge sig hurtigere i rummene og ikke kun tage et løb, men tage flere løb for at gøre sig fri. Og de der bevægelser og det boldtempo, det var ikke godt nok i dag, og derfor så står vi her nu. Vi har en kamp tilbage nu her mod Sønderjyske fredag. Hvordan kommer den her uge til at være frem mod den kamp? For det bliver jo en rigtig vigtig kamp også. Jamen, den kommer til at være, som den altid er. Vi runder den her i morgen, og vi har en reserveholdskamp i morgen mod Brøndby, hvor der er nogle af dem, som ikke har spillet så meget, som spiller. Vi gør os fuldstændig klar til en vigtig kamp fredag. Spillerne skal vise, hvem der vil spille, og træne godt. Og så kigger vi på, hvem der ser ud til at være frisk, og hvem der kan gå derover og spille en god kamp. Og så forbereder vi os, som vi altid gør, top på vores modstandere. Så vi har lagt i kakkeloven til en vigtig uge.